Jeg bliver måske nødt til at være den, der breaker det lidt, men den her bro er for mig ikke en decideret gitterbro. I dag er det Løves Uge, og det er så i dag, hvor de 3 hold skal præsentere deres idéer og deres brodesign, hvor vi finder ud af, at deres idéer de kan briste eller bage. Er I spændte i forhold til i dag? Ja, meget. Det kunne være, det kunne blive lidt spicy. Det kan jo da bare komme an. Er det en gitterbro eller en buebro, I har lavet? Jamen, jeg synes jo personligt, det er en gitterbro, vi har lavet. Jeg tror, det er dommeren, der skal finde ud af, hvad de synes. Hvad har overrasket dig mest i dag? Hvor dygtige de har været til at få lavet design og visualiseringer. Og der var der nogle af dem, hvor jeg tænkte, at hvis I kan det der, så kan vi da måske godt snart bruge jer ude i rådgivningsbranchen.